Hvad så YouTube? Velkommen til Adventure Minecraft Brotherhood. Jeg vil gerne ud og udforske lidt nu. Jeg vil finde en jungle. En jungle. Ja, jeg vil finde en jungle. En jungle. Fordi at det synes jeg har fortjent. En jungle. Vi skal have en fiskestang. Hold lige kæft. Hold lige kæft. Nå. Men vi har ressourcer på os, tror jeg nok. Ja, ikke fordi det betyder noget. Så lige crafting bench med. Og et par chest, for en sikker skyld. Øj! Det bliver sjovt, det her. Så siger jeg måske, jamen Jorgen, skrådstræk Kenox, det er da nat. Og hvad så? Kenox, det er nok det, I kender mig mest som. Men som sagt, jeg hedder jo Joachim. Men jeg foretrækker Kenox. Det står også på min kanal for side. Vi skal ud og hoppe rundt som en flok spasser. Hej zombie. Det var mega nemt at kæmpe på singleplayer, det er helt vildt. God, jeg tror aldrig jeg dør her. Det bliver eddermame lang hardcore. Jeg skal blive creepet 100.000 gange af creeper og lige strege, hvis det er. 100.000 gange. Nå, men i dag der fik jeg endnu tidligere fri, selvom jeg ikke rigtig fik fri i dag. Da jeg skulle bare hjem og arbejde på min opgave. Og jeg har glemt at sætte et mærke til, hvordan fanden jeg finder tilbage igen. Det skal vi lige hurtigt tilbage gøre. Ellers kommer jeg aldrig tilbage dertil. Okay, og jeg kan ikke engang skrive, fordi det ligger online. Så jeg kan ikke skrive koordinaterne. Så skal jeg skrive noget på mit skrivebord. 2 sekunder. Vi hopper ned på vores tag. Okay, 2 sekunder. Jeg skal lige koordinaterne hernede på mit skrivebord. Og jeg har skrevet koordinaterne ned, og vi skal afsted igen. Der er lige 2 zombier. Det er jeg undgår lige kontakt til lige nu. Det er min måde at undgå kontakt med dem på. Kravle rundt op i træerne. Højere. Ej, jeg lavede ikke engang en jump kill tingest på den. Hej skelet. Hold da væk. Jeg har en spawner med dig allerede. Jeg vil bruge min stensværd først, bare lige til ved det. Men som I kan se, jeg er sgu ikke bange for at gå ud. Det kan godt være det er hardcore, men ikke ultra hardcore vel. Og jeg kan altså godt få noget at kæmpe. Hej skelet. Jeg vil finde en jungle. Jeg vil finde en jungle. La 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 la. Der er bjerg. Cool. Bam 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 bam. Her er en edderkop. Wow. 2 string. Nej, jeg fik ikke noget ud af det. Prøv at se, hvordan stringen den bevæger sig, eller hvad det hedder. Hej kylling. Kom nu. Giv mig fisk. Giv mig fisk. Jeg vil have fisk. Jeg vil. Nå. Det giver den så åbenbart ikke. Okay, lad os gå op til creeperen så. Hvor på den af? Hallo. Creepy. Der på den af. Wow. Familie kom sammen. Unfair. Enderman. Kom her. Kom her. Hold da kæft. Lightning bug. Hold kæft, hvor er det nemt det her. Oh my god. Til jer der synes at singleplayer det er svært, ved I hvad, kom fandme på min multiplayer server. Ikke fordi det lagger, men det er bare monsterne der. Det lagger overhovedet ikke, men det er at monsterne de er sådan, de er faktisk lidt anderledes. Så man kan se det på den måde. Hej zombie. Hey, lag I mærke til at jeg krammede et skelet i sidste episode? Wow.
Hvorfor gider den ikke gå efter mig? Jeg synes, de sagde, at når man opdaterede ved det her, så ville der ikke komme de der grimme chunk borders. Ikke fordi det bekymrer mig eller noget. Men det her kommer som sagt. Igen der glemte jeg at holde øje med tiden i starten af episoden. Altså hvad klokken var. Tak, skelet. Oh shit. Au, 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 au. Hey, de ramte mig ikke. Okay. Ikke af. Her vi kan klatre på vines nu. Så ja. Uh-oh. Au. Det er ikke lige det klogeste, jeg nogensinde har gjort det der. Au, for satan. Lad nu være. Helt ærligt. Ej, det var ikke... Jeg havde lige håbet på, at vi snart havde fundet en jungle. En jungle. Jungle. Kom frit frem, hvor du end er. Og det hedder en jungle, det hedder ikke en jungle, det hedder en jungle. Bare lige så I er sikker. Au, for helvede. Jonas. Lol, prøv at se. Der er et del af desert biome der, fordi de vokser kun i deserts. Og deserts, det er engelsk, og betyder ørken. Så ja, og biome, det ved jeg sgu ikke helt, hvad det betyder. Biome. Ørken, desert. Hey, der er NPC villager ude i desert normalt. Det er i hvert fald herude, de burde være. Lag. Dammit. Jeg fandt en jungle, jeg fandt en jungle, jeg fandt en jungle. Au. Du skal fandme ikke springe med gunpowder i luften, det må du ikke. Du må ikke! Jeg fandt en jungle, jeg fandt en jungle. Na, det gjorde I bare ikke. Hej skelet. Jeg fandt en jungle, jeg fandt en jungle. Fuck, hvor nice, mand. Det er min første jungle, jeg nogensinde har været i det her. Cool. Woohoo. Hvem går først til vandet? Tossan! Nå. Du. Giv mig fisk. Jeg kan godt lide at danse sådan her. Det bliver Minecraft dans. Jeg fandt en jungle. Nå, det er første jungle, jeg nogensinde er i det her. Undskyld, jungle. Første jungle, jeg nogensinde er i. Den fortsætter derovre. Så. Shit, min ryg, mand. Au, for helvede. Nå, men jeg stopper det i recorden her, og så fanger jeg nogle fisk. Når jeg får den første fisk, så stopper jeg recorden. Og så fanger jeg nogle flere fisk. Og så skal jeg have en katte. Kitkat. Nå. Se, den gemmer sig der træet. Sådan der. Ja, nu skal jeg ud og få nogle fisk, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fået noget fisk. Jeg tror, jeg skal have 10 eller sådan noget. 10 fisk eller sådan noget, så er jeg tilbage. Ja, 10 fisk. Så kører vi fandme. Okay, og jeg kan høre en zombie, der jeg kunne høre lidt tid, og det giver mig lidt stress. Og jeg har hakket lidt wood heroppe også. Bare lige så ved det. Okay, men nu til det, som jeg kalder skills for the win her. Lad os lige hurtigt smide den her. Duk. Bang. Sådan der. Det er fordi vi skal have nogle saplings for det her. 4 saplings. Hvis man bruger 4 saplings, kan man gå sådan en gigant træ. Og jeg har også set et lidt underligt træ også. Derovre. Hvor er en zombie, jeg kan høre hele tiden. Nå, men jeg vil faktisk gerne finde en kat. Hold, what the fuck? Der er gris, der er fanget. Hvor nice, man. Er det en kat, der kan se derovre, eller er det sand? Katte. Ocelot. Katte. Kom frit frem. Hvor er jeg? Sejt træ, mand. Cool. Fuck, hvor er det nice, mand. Nej, jeg kunne godt finde på at flytte herover til.
Kitty, kitty, kitty. Kitty, kitty, kitty. Kitten. No. Katten følger efter mig. Den er på vej over til mig. Oj, første kat. Vi har en kat. Vi har en kat. Vi har en kat. Vi har en kat. Og så er det bare en lille bitte babykat. Nå, prøv at høre den miaver. Fuck, hvor sødt, mand. Nå, jeg har bare den sødeste kat. Hvad vil jeg kalde ham? Hvis jeg får en rød, så kalder jeg ham for Basse. Så hvis jeg får en orange-rød kat, så kalder jeg den for Basse. Så har vi Basse med i vores let's play alligevel. Fordi så er der flere folk, der vil se den også. Kom her, kom frit frem, hvor I er. Kitty, kitty, kitty. Nå, den lyder så sød, prøv at høre. Miau. Nå. Ej, den lyder virkelig sød. Hulen da. Oh my god, 2 sekunder, jeg skal lige. Fuck mit hoved. Au, au, au. Nå, jeg skal ned og finde en lille kitty cat. Prøv se her. Skills. Hvor er min kitty cat henne? Miau, miau. Ja, det er du. Hvor fanden blev den af? Den render sikkert rundt et eller andet sted, hvor jeg overhovedet ikke kan se den. Og sådan noget. Fuck, hvor er det fedt, mand. Jeg har en kat, og bare en mega nice jungle. En jungle. Undskyld, en jungle. Verdens sejeste jungle nogensinde. Der er du. Vi skal finde på et navn til ham. Kom med et godt navn til ham. Skriv det i kommentaren. Og det er en ham, det der. Det skal I ikke bekymre jer om. Fuck, jeg kunne godt finde på at bo herinde i den her jungle. Det er så fucking fedt, mand. Jeg kunne godt finde på at efterlade alle tingene, jeg har lige nu, bare for at bo i den her jungle. Ej, synes I ikke, jeg skal bo i junglen her? Bare drop den der skeleton spawner, bare bo herinde, have et gigantisk fucking fedt træhus og alt muligt. Hey, pumpkins. Hey, prøv det betyder dungeon. Hey, det betyder måske, at der er en spawner herovre også. Så kan det være, vi kan lave. Så kan vi flytte herover med alting. Så spawneren. Pumpkin. Jeg skal op til det gigantiske træ, vi så tidligere. Fuck, det er nice det her. Prøv at se, hvor fedt det er, mand. Prøv at se. Det er så fucking cool. Oh my god, det kan jeg godt vende mig til. Nej, hvor nice. Oj, giganttræet. Hvor er det cool, man. Miau. Ja, du er så lille kitty. Kitty, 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 kitty. En så lille killing. Jeg kan ikke komme. Shit. Nej, jeg deler ikke min brød med dig. Du er en kat for fanden. Vi leder efter en kat mere lige nu, hvis det er bare lige. Vi skal have en orange en. Kalder du den Basse? Dum bum. Og Basse han bliver omtalt The Ginger fra nu af. Det er en aftale jeg har med Våde. Fra nu af så er Basse The Ginger, når vi snakker om ham. Altså ikke når vi snakker med ham, men når vi snakker om ham. Jeg laver en gang, hvor jeg kan gå ind i træet. Og det er bare cool, mand. Sejeste måde at komme op af et træ på. Totalt. Prøv at se, hvor cool det der træ der, mand. Fuck, det er cool det her sted. Sådan træ her, det giver bare ekstremt meget wood, det gør. Jeg skal så meget have træhus på et tidspunkt. Måske bliver det i Brotherhooden. Men her. Vi skal så meget lave i Brotherhooden uanset hvad. Der skal vi lave et hus i junglen. Crash lag. Kitty Catty. Hvor er du henne? Kitty Catty. Ocelot. Ja. Cat. Kom her.
Så har vi en kat mere. Det var fandme nemt. Så. Hvor er killingen henne? Der. Kitty. Er det en kat mere, det der? Nej, ikke en sydere. Hvor er den af? Jeg kan ikke se den. Der er den. Vi skal lige have skræmt den lidt væk herfra. Ja, kom så. Ud. Væk med dig. Ja, væk. Ud af junglen. Det er godt. Kom så. Skynd dig. Ud af junglen. Ja, den der. Ja, vi har en kat mere, hvis det er, at den ikke sætter sig lige på det sted der. Ja. Nej, hvor var det tæt på? Kom nu. Den her kat her, den vælger jeg bare her. Fordi den er svær at få. Kan du ikke se mig gennem vejensene? Kom nu, din kat, mand. Catman, haha. Nej, det er Catwoman. Hvis det er Basse, så er det Catwoman. Hvis det bliver en Basse, den her. Okay, jeg har ingen anelse, hvor fanden bliver jeg hele tiden? Hvorpå nej? Kitty. Wow. Der var sådan en siamesisk kat, der står lige foran ansigtet på mig lige pludselig. Hvad var det der var? Ja, jeg synes lige så en til. Præcis, den er sød. Lille. Hvor er den anden kat henne? Den tredje kat. Fuck, nu kommer jeg til at sidde med det her igen. Hvor jeg får totalt ubehagelig i min ryg. Vi skal ikke sidde på overbordet. Det er aldrig godt. Nå, men det er vel det for den her episode. Den bliver for lang, ellers så. Ja. Sæt jer ned. Kat! Kitty. Hvor den af? Der. Ja! Kom nu. En siamesisk kat mere. Okay, det var det. Tusind tak for så med. Vi har 3 katte. Vi skal have et par navne. Jeg vil give navnet til den sorte i hvert fald. Men de 2 andre, det må I vælge navn til. Så skriv på navn. Alle sammen skriv navne. Og så ser vi, hvad det bliver til. Ja, tak for så med. Tag til og er klar til næste episode.